Det ligner, der tvangsfoder mig. Hej folkens. Hej folkens. Det her, det er en super, super vigtig operation. Det er en meget vigtig operation. Prøv lige at se det her. Ham her, ikke? Han er kommet til skade. Han er kommet til skade. Han er kommet meget til skade. Han har slået sin lille tå. Og derfor... Ja, han har slået sin lille tå lige præcis, og det er derfor, han har sådan en kæmpe sår på maven lige nu. Det er derfor, han er skåret op. Roligt. Det er en standard del af det, fordi, du ved, imens vi alligevel har ham på operationsbordet for at operere hans tå, ikke, så kan vi lige så godt lige skære ham op og bare lige, du ved, se om der er noget galt indvendigt. Vi kan lige så godt se, om alt er i orden, inden vi ordner store tåen, så. Så ved du hvad? Du kan lige putte sove. Hvis du nu lukker øjnene sådan, og Okay, sis, det her, det er en meget, meget seriøs operation. Vi bliver nødt til at åbne ham op som det første. Ja. Har du også set over på din side? Det er dig, der har de der knive og skælder. Begynder huden at angribe dig. Okay, skal jeg prøve, så jeg kan tage en kniv? Okay, skal jeg? Min hånd sidder fast. Okay, den sidder ikke fast. Hey, der er også en sprøjte. Jeg tror, vi giver ham en sprøjte. Det kan vi også godt. Så jeg kan give ham en... Arm! Arbejde sammen! Min arm glitcher! Har du brug for en hånd? Ej, lad være! Alle jer håndjobs. Stop it, please. Folkens, ned i... Wow! Du har bare reddet ham op! Ja, jeg har ikke åbnet ham helt op endnu. Jeg kunne åbne ham bedre op her lige før, fordi jeg skulle lige selvfølgelig lige... test, hvordan at mine hænder, de fungerer jo. Du ved jo, som læge, der er det meget vigtigt, at ens hænder, de virker sådan, som de skal. Jeg kan ikke engang tage en skalpel op. Ses, vi er professionelle praktikanter. Ja, Jeg kan ikke tage den op. Hvad sker du for den der du laver med hænderne? Jeg har den. Det er så godt, søske. Top professional. Jeg elsker dig, hvor du holder den bare så let og elegant. Søske, jeg skal lige hive hendes hud op. Det ligner, at han har en haveslange i mere. Jeg har åbnet ham op, søske. En haveslange. Det er sådan en haveslange. Dygtig. Ja, søske. Du skal ikke skære mig. Det er ikke mig, der er patienten her. Virker det så? Den tryk, han har brug for alligevel. Jeg tror ikke, han har brug for den der. Ej, den der lever der, den har jeg ikke brug for. Okay, du ved godt. Du kan kende det, når man siger, man har fået et slag i nyrerne. Vi må hellere sørge for, at de er væk. Jeg tror, vi kan sælge i nyrerne. Ja, okay. Det er meget værd. Haveslangen, kan du tage den ud? Ja, kan vi ikke lige få... Okay, ved du hvad, jeg prøver at tage de der haveslange. Er det mig, eller ligger hans hjerte ikke et forkert sted? Det er top professionelt. Det her. Meget professionelt. Må jeg ikke stille spørgsmål? Prøver du på? Ups. Hvad er det, du laver? Jeg skal lige være sikker på, at vi lavede de ordentlige. Du er godt nok sindssygt. Du kan godt stabbe dig helt vildt. Jeg tror med, at det er os, der skal opereres på de her dårlige hænder, vi har. Hey, jeg har hende. Hey, du har den! Ja. Det er godt. Vi skal have den væk. Prøv lige at se den kæmpe orm. Den er farlig. Der var haveslangen væk. Hold op, der er kommet meget plads ind i ham. Hold da op, der er faktisk plads til at lægge ting i ham nu. Tror du, man kan bruge ham som sådan en opfordring? Wow, søs. Okay, jeg tror da ikke, han har brug for hjertet. Den spiller så dumt. Okay. Hey, okay. Ja, de der knogler der, det er også lige meget. Ej, jeg tror, knoglerne, tror ikke, de blokerer lidt for ham. Skal du... Hvad sker der for dine hænder? Det glitcher helt vildt. Min arm så fast. Er du gået af ledelse? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er mig, der skal opereres. Jeg tror også, det er dig, der skal opereres. Så kan man bare se på til glitch helt vildt. Hvad skete der? Jeg har ingen idé om, hvad det var, der skete lige der. Men, du kom bare blodet over det hele. Var det dig, jeg stabbede? Så skal jeg falde ned på jorden. Jeg dræbte dig. Du dræbte mig. Jeg spectator lige nu. Jeg spectator! Jeg står og råber kill Sammy! Jeg slår dig ihjel! Hvor er det godt! Du skal dræbe mig! Oh my god! Jeg kan løbe rundt og spectate dig bagfra! Hvad, Greg? Det var rigtig god, succesfuld operation. Du er en klassisk, en perfekt patient, må jeg sige. Ja, du har siddet stille. Hvorfor er der bluescreen på vores computer bagved? Nå, siger man det ikke. Jo, det er faktisk bluescreen, what? Wow, professional computer science her. Det er virkelig professionelt, det her. Det er top
pro... Ja, du dræbte mig, så jeg ved ikke, om vi lige skal prøve igen. Jeg tror, har vi ikke opereret alt, hvad vi egentlig kan operere ved ham? Er han ikke rimelig godt styr på? Ja, det er mere dig, der har lidt kniv. Hvorfor sidder du og opererer ham i speedos næsten? Jamen, har du ikke set det, jeg har sandaler på og det hele? Altså, det er sådan, man opererer folk. Men, jeg gør lige for casual tøj, du egentlig har på. Du sådan helt afslappet, når altså, du skal på ferie. Jeg på. Jeg er bare sådan på arbejde. Jeg sidder bare og hygger mig lidt, altså. Åh, hvor hyggeligt. Det er dejligt, og jeg havde også afslappet tøj på. Ah, vil du være efter sådan en succesfuld operation, ikke? Yeah. Så får du lige for det første en high five. Og en high five? Åh, jeg tænkte, vi skulle give hinanden en krammer eller sådan noget. Okay. Kom så. Giv mig en high five, søs. Okay, sådan. Giv mig en high five. Du skal ikke tage færdig. Okay, og giv mig en. Okay. Sådan der. Søs, sådan gør man ikke. Kan du, hvis du vil gøre sådan der, kan du så? Okay. Jeg skal lige have en rigtig finger, du ved, sådan der. Er det vores håndtegn? Nå, okay, du vil gøre det den her, okay. Ja, jeg gør det sådan her. Okay. Har du den? Kan du? Kom nu. Ja, vi har den. Det er vores håndtegn fra nu af. Nu skal du bare sige løjer. Okay. Jeg kan lige godt sige en zombie. Det er dejligt at kunne tage en velfortjent pause, efter man har været lavet en succesfuld operation. Ja, lige præcis. Der er en flaske her. Hvordan bruger jeg mine ben? Hvorfor kan man ikke tage sin hand og lagt dem ned? Jeg har glemt, hvor jeg bruger mine ben. Men lige de her flasker gør ingenting, eller hvad? Jeg har en flaske i hånden. Kan du lave et andet lækkert? Lav en andet lækkert til mig, søsk. Du kan jeg... Okay, hvad så med den her flaske her? Hvad kan jeg så gøre med den? Kan jeg... Kan du give den til mig? Ej, hvor er du sød. Er der noget i den? Nej, der er ikke noget i. Åh, det er en tom flaske. Wow. Hvorfor kigger jeg helt ned i jorden? Hallo? Hovedet? Jeg har ikke lyst til at kigge ned i jorden. Der kan man bare se, det er... Ja, det er meget specielt. Jeg tror, vi tager et venligt spil... Bordfodbold. Bordfodbold. Lige præcis. Vi tænker så meget ens. Det er bare det perfekte. Det er bordfodbold. Bordfodbold. That's my jam. Jeg elsker bordfodbold. Vi skal lige over lige at resette den her. Så. Okay, kan du trykke på knappen side? Sådan der. Bold. Wow, det er godt nok en stor bold til en bordfodbold, er det ikke det? Du skal lige vente på mig, mens jeg venter, så jeg kommer klar. Okay, jeg skal også til at gøre mig klar, så bare rolig. Nu er jeg klar til at teste dig i bordfodbold. Er du klar? Klar til at teste mig, er det her competitive? Hvad farve er jeg? Du er rød. Jeg er rød. Du er rød, jeg er blå. Okay, kan jeg? Okay, kom nu. Hey, du fik fat i en. Nej, jeg gjorde ikke. Hvordan tager man fat i dem? Godt spørgsmål. Men kan jeg stikke noget ned til dem? Hvorfor kan man ikke nå ned til dem? Hvad er det for noget dårligt design? Den der, vil du gerne nå håndtagene? Og det kan du ikke, fordi din karakteres arme kan ikke gå langt. Har du en? Jeg fik fat i en. Lul, snud. Ej, den der. Jeg kan dreje den frem og tilbage, men jeg kan ikke, for du er sådan decideret at dreje selve fodbold. Du kan finde ud af det. Okay. Så jeg har en nu. Jeg har en nu. Og så skal jeg lige have den næste. How did you do that? Det ved jeg ikke. How to bordfodbold? Altså, jeg plejer aldrig at være god til bordfodbold, men jeg har aldrig været så dårlig. Så du plejer at være god til det? Nej, når jeg er sammen med nogen. Okay, så det er så meget, at du bliver carried, eller hvad? Nej, det var der carrier. Hey, nå på din side. Okay, så skal jeg faktisk bruge den her. Jeg har den her i hånden. Jeg kan ikke... Nej, du må ikke gøre det der, søs. Du må ikke gøre det. Jeg kan ikke ramme den! Please skyd den forkerte vej, søs. Skyd den forkerte vej. Jeg er meget glad, hvis du skyd den mod mig. Kom nu. Giv mig lige lov. Jeg giver dig pladsen da. Prøv at se. Værsgo. Om hvad? Jeg kan ikke nå dig om. Du kan bevæge dine ben lidt, så kan du gå tættere på eller sådan noget. Du siger faktisk noget. Nej, det synes jeg, at jeg går imens. Jeg går bare ingenting. Går bare ingenting. Ja. Okay. This is how to have broken arms. Kan jeg ikke bare sidde og røre ved bolden? Bare snyde. Min arm, de er gået ned. Kan jeg ikke bare skubbe bolden?
Hey, det er sned, så spiller man ikke bordfodbold. Så skal du, kan du godt glemme det der. Så spiller man ikke bordfodbold. Jeg tror faktisk godt, jeg kan spare. Kan ikke tage fat i bolden. Det er sned. That's cheat. Så jeg tror faktisk, det er et problem, ikke? Jeg tror faktisk, du har skubbet din stang ind i mig, så jeg ikke kan tage den. Ej, det var surt, sis. Oh my god. Kom nu, arm. Lol! Ah! Wow, wow, wow. Min arm. Wow, den er røget helt over på min side. Nice. Udover min ene arm er gået af led, så går det nok. Kom så. Svends, du snyder. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør. Jeg kunne aldrig finde på det. Nå, skal det være på den måde? Ja, det kan jeg ikke. Jeg kan rykke med din. Skal det være på den måde? Kan du. Hvad siger du? Kan du. Ja. Det kan du godt glemme, det her. Er du klar? Nej. Kan du se? Nej, nu får lille værre stå i vejen. Så gå med dig, kan du så stå i vejen? Det her, det er min side, sis. Nej, det er ej. Hold da væk fra min side. Nej, jeg dræber dig. Jeg smadrer dig. Er det også sådan, du siger bordfodbold normalt, ikke? Ja. Jeg dræber dig, jeg smadrer dig. Blablabla. Okay, kom så. Jeg stoler på dig. Kan du se, hvad det er, jeg prøver at gøre? Nej. Nå, prøv at sætte din score! Ho. Har du overvejet en ting, ikke? Hvor svært det er at sætte min score? For det er her knappen til reset. Nå, er det rigtigt? Hvem har lige tænkt på den slags? Hey, vil du gerne sætte din score? Altså, bliver du til reset. Jeg tror ikke, jeg kan rykke dem, Svils. Jeg holder dem i hånden, men jeg kan ikke rykke dem. Are you serious? Jeg tror ikke, jeg kan give mig selv point. Ej, hvor er det snud! Åh, tror du, den holder automatisk styr på det? Og det ville være episk, hvis man kunne det. Det er fancy. Okay. Nej, hvad laver du? Hvorfor smider du den væk? Hvad skulle det til for? Det er min hemmelige taktik. Snyder bare, gør du. Jeg kalder det brug hånd, mens du spiller fodbold. Jeg kalder det, at du snyder. Nu skal du bare se løjer. Hvad gør jeg lige noget andet? Hvad prøver du også at gøre nu, Sisk? Hvor er du henne over? Hvad laver du her? Ja, hvad er det her? Åh, nej. Nej, men det er ikke det. Hvad er det ikke? Er du sikker? Har du lyst til at spille pool? Jeg kan ikke lige sådan, du kommer tæt på mig. Hvad er det, du prøver på? Min arm! Hvad laver du? Prøver du at stikke mig eller sådan noget? Sisk! Nej! Er du klar? Det er ikke sådan, at du spiller bordfodbold. Jo, det er. Nu er det. Jeg vil faktisk gerne se, om det der det fungerer. Nu er det sådan, at du spiller bordfodbold. Jeg vil faktisk legit gerne se, om det her det virker. Hvis jeg lige kan få bolden igennem. Men så gør jeg også bare det samme. Jeg joiner dig så. Hvis det skal være på den måde. Svensk hjælper. Hvad har du nu gjort, dumme? Jeg kan ikke få det. Jeg gider ikke. Oh my god, hvorfor det er så svært? Jeg gør det. Gør du det? Hvordan? LOL! Wow, du er god til det! What? Hvordan kan du styre dine hænder så godt? Jeg kan heller ikke. Du lavede altså en rigtig posering og det hele. Ey! Not bad! Nej! Er du værd? Hvorfor viser du? Wow, du er god, sis! Okay, hør så. Var det ikke engang sarkastisk? Lidt tættere på. Oh! Ja, du skal få den over på din side, så jeg kan få et point. Lige præcis. Nej, det synes jeg ikke, du skal. Jo. Det synes jeg. Jeg skal have dagens... Første og eneste point. Hvis der overhovedet er et point til dig. Kom nu! Så gør jeg også bare det samme, hvis det skal være på den måde. Jeg skal lige rette den op. Okay? Så har jeg den også. Nu ligner det... Jeg ligner med at prøve at stange mig selv nu. Hvorfor holder du den om fedt? Jeg gik for, du har holdt. Hvorfor holder du os omvendt, Signe? Ja, det gør jeg egentlig også godt at vide. No, ikke tænk det. Tabt min. Okay, jeg bliver sendt en ny. Mand. Eller... Goddammit, det fungerer ikke det her. Det her spil er så svært. Det er så svært at være en vandrende hånd. Det er så svært, at ikke have styr på sin arm. Man får tæsk. Puha. Og man... smadrer folks tarm. Nej, vi smadrer ikke folks tarm. Kunne du huske, det var en succesfuld operation? Det er derfor, vi er her i baren. Altså, vi fjernede bare hans regnorm fra hans mave. Ja, lige præcis. Det var en ile. Og lidt mere til end da. Jeg synes faktisk, han skulle have takket os i stedet. Mm. Det synes jeg faktisk også. I stedet for savsøgte han os. Ja, hvor er han? Hvad bilder han sig? Hvordan kunne han overhovedet leve, efter han havde fået taget sit hjerte ud af sig? Det er derfor, han savsøgte os. Han var hjerteløs nu. I see. Shololo. Nej, hvad var det for noget?
Det her spil er forfærdeligt. Ved du hvad? Jeg tror, det er svært at klare en udfordring i det her. Åh, jeg tror bare, jeg tager et stykke pizza. Jeg tror altså også bare, skal vi ikke bare fejre det med en pizza? Ja, skal vi bare tage et stykke pizza? Vi kan alligevel ikke fejre det med... Åh, ja. Åh, de ser gode ud, de her. Sådan er. Som pepperoni-pizzaer. Jeg har faktisk aldrig været så fan af pepperoni-pizza. Jeg kan godt lide pepperoni, det er godt. Det var aldrig min favorit. Jeg synes bare, det var en saltet fedt pizza. Det er også saltet fedt pizza, men det er alt pizza er saltet. Nej, jeg synes, det pepperoni var sådan lige lidt for saltet. Jeg forstår ikke det her, når du scroller din hånd ned, så går den op igen. Det er faktisk rimelig træls. Ja, hvis den ikke gjorde det, så... Det er næsten umuligt at tage fat i ting på grund af det, for du bliver nødt til at scrolle, mens du går nedad. Ja, lige præcis. Det er virkelig svært. Det er faktisk det, der gør spillet næsten umuligt. Det er nok noget, de skal have fikset. Okay, jeg kan ikke få fat i sådan en pizza. Men tror du ikke også, at det måske også var det for den her omgang? Jeg tror ikke klart, at jeg får rage af det her spil her. Ja, lige præcis. Det går ind på nerverne. Ved I hvad, Fonse? Jeg synes, det var rigtig hyggeligt at se, at jeg også bare blev tortureret med det her spil her. Det der ser så uhyggeligt ud, den måde, du går på. Din arm går igennem din hals! Jeg kan lide den måde, du går på. Du svarer sådan, kom til mig-agtigt. Åh, skal vi ikke lige give hinanden en krammer? Okay. Skal vi ikke lige give hinanden en... Okay, så godt. Du skal lige rette op på din håndled, inden du giver mig en krammer. Okay. Sådan her. Og så skal din arm længere op. Wow, jeg er inde i dig. Ja, det er noget med mig. Og så sætter vi armen rundt op. Øjne, og du så i tænder. Hvorfor har vi et øje og mund? Du åbner din mund og snakker. Du kan bare tage W, eller V, og så snak. V? Ja. Sådan her. Nå, jeg tror ikke en mikrofon. Hvad? Megadoxer! Ej, det er løgn! Megadoxer! Svisk. Vi kan lave trap dance! Svisk, Megadoxer. Du ligner en anden! Svisk, Megadoxer. Ja. Hey, vi kan nemmere tage pizzaerne nu! Jeg kan ikke have Megadoxer for at tage en pizza! Hvad ser du dumme ud? Hvad ser Megadoxer ud? Åh, det ser så godt ud! Det ser mega dumt ud. Svisk, er du klar? Skal jeg åbne munden? Ja, du ligner en fugl, jeg er ved at fodre eller sådan noget. Lige øjet på dig. Mange tak for pizza. Lækkert. Okay, sådan her. Kan du lige tage dig på? Hej, Jan. Hej, pizza. Kom to pizza, mand. Kom to papa. Giv mig pizza. Hvor ser det ukomfortabelt ud? Det ligner, at han tvangsfodrer mig. Det var nok den nemmeste udfordring. Giv hinanden pizza. Har jeg den i munden nu? Nej, du har den i hovedet. Okay. Du har den i dit øje. Om. This is not how to pizza. Men ved I hvad, folkens? Jeg tror ikke, vi har så meget med at sige. Du skal klar. Få den i lumsen i stedet for. Okay. Sådan er. Har du den? Du må ikke poop på den, please. Skal jeg på min... Folkens, jeg tror ikke, vi har så meget med at sige. Udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye! Bye bye!